Okay, så tænkte jeg lige, at jeg gerne lige ville vise, hvordan sådan en Bali-hytte ser ud. Og der kan simpelthen være 4 voksne, 2 børn. Der er 2 sovesteder, altså 2 rum, du kan sove i, og så er der 1 bruser. Nu vil jeg lige vise, hvordan der ser ud inde i sådan en Bali-hytte. Først, der kan vi lige starte med toilettet. Ganske fint toilet. Og der er lys og det hele. Og så den første sovesal her. Første rum, du kan sove i. Du kan se, der er tæpper og puder, når du kommer. Så det er jo bare super dejligt. Så er der lige 2 hylder deroppe og et skab. Og så er der også lige et spejl. Hvis vi så går videre herud til køkkenet, så er der altså både mulighed for at få opvarmet noget vand. Der er mulighed for at få stegt noget, kogt noget og alt sådan noget. Og her, der er der også til, at du kan lave mad. Så er der håndvask, virker ganske udmærket. Der er ting heroppe, der er glas og glasting. Så er der et køleskab og en fryser. Så er der faktisk også mikrobølgeovn. Og der er sofa, hvis nu man skal sove deri. Og ja, så ligger der også sådan en her information til, hvis man lige har brug for at vide noget om stedet. Så er der så 2 stole herinde. Og et bord selvfølgelig. Og så er der også lige et skab herovre. Herinde er der selvfølgelig også tæpper og puder. Et tæppe og en pude ved hver per person. Og ja, så er der også et dejligt vindue. Ved alle vinduerne, der er der lige sådan en her. Og det er simpelthen bare lige sådan en for at holde smådyr og myg og sådan noget inde. Eller ude, ja. Og så er der et skab med bøjler. Og ja, det er altså også bare super lækkert. Hvis vi så går videre til det andet badeværelse. Fordi at der er både et badeværelse til at gå på toilet i og alt sådan noget. Og så er der faktisk også det her badeværelse. Og det er så mere til, hvis du lige skal have dig et bad, eller lige skal vaske hænder, børste tænder, eller sådan et eller andet. Og der er også et spejl herinde. Hej! Der er også hylder til, hvis nu man gerne vil have håndklæder, shampoo-produkter, eller andet badeting herinde. Du kan låse døren, hvis det bliver nødvendigt. Så er der også sådan en aircondition. Hvis nu, at det bliver alt for varmt eller for koldt, kan man lige så sådan en der til. Men i hvert fald, det har været super, super hyggeligt her på Le Chingri. Og det kan helt klart anbefales at tage et smut hertil i en ferie. Så i hvert fald, tusind tak fordi du har set med på den her video. Du må gerne smide et like, du må også gerne subscribe. Og ellers så skriv lige en kommentar, hvis nu der er noget, du gerne vil have svar på. Så kan det være, at jeg kan svare på det. Og ellers så ses vi bare i næste video.